Og de bliver så alle sammen kontaktet på sådan lidt mystisk vis, får de et brev, at fordi de har bidraget på en særlig måde til kunsten, så har de fået et legat, som er en måneds ophold på en ukendt ø ud for Esbjerg, ud i Vesterhavet, som hedder Stormø, og de prøver hver især. Der bliver snakket bøger i en hyggelig og uformel atmosfære på Kolding Bibliotek hver torsdag i vinterhalvåret. Det kaldes Vinterbogscaféerne. Denne uges gæstearrangør var Ann-Britt von Seelen fra Kolding Bibliotek, og så var Koldings borgmester Jørgen Petersen forbi. Vinterbogscaféen er et åbent forum, hvor alle er velkomne til at udveksle læsetips hen over vinteren fra midt november til slutningen af februar. Det er uformelt, så der er ikke nogen, der behøver at... Altså man behøver ikke at tale, hvis ikke man har lyst. Man kan bare komme for at lytte, men der er rigtig mange, som jo gerne vil fortælle lidt om de gode bøger, de har læst. Så det kan man komme og gøre her. Man skal heller ikke melde sig til, så dukker man bare op, og hvor tit er det? Ja, man dukker bare op. Det er hver torsdag, i, som sagt, fra midten af november og så til udgangen af februar, undtagen i helligdagene. Og så er der hverken billetter eller noget som helst. Så man popper ind, og vi har altid en ekstra stabel stående, så hvis man ikke lige får en plads med det samme, så skynder vi os lidt at lave en. Nu er vi i Jens Holms stue her, oppe på første sal i dag, men foregår det heroppe altid, eller foregår det andre steder på biblioteket? Jamen, de vinterbogscaféer, vi har her torsdag formiddag fra 10 til 11, er altid her i Holms lokalet. Vi har som noget nyt faktisk i år udvidet lidt, så vi har en aften hver sted på vores lokale biblioteker. Og der er det selvfølgelig derude. Og første gang er det her torsdag den 14. ude på Christiansfeldt, og så kommer de andre til. Og alle kan deltage i det her? Det kan de. Alle er velkomne, både mænd og kvinder. Det er godt nok flest kvinder, vi har, så vi vil rigtig gerne have nogle flere mænd, der kommer. Men de kommer en del i krimiklubben også, vil jeg så sige. Men alle er meget velkomne, uanset alder. Okay. Er der så en gæst hver gang, der anbefaler en speciel bog eller noget? Det er der ikke nødvendigvis. Altså det, der altid ligger fast, er, at det går ligesom på skift blandt personalet herinde ved biblioteket. Og nogle gange, så kan man vælge at invitere en gæst. I dag var jeg så heldig, at borgmesteren havde vundet en deltagelse, kan man sige, i Vinterbogscaféen. Så han var gæst og fortalte om sine læsebogsoplevelser. Og næste gang kommer der en tidligere kollega. Så det er sådan lidt forskelligt, hvad man synes. Så det er sådan noget, jeg faktisk synes er en stor fornøjelse at læse. Og så sekundært, så må jeg jo gå over i kvindelitteraturen, skulle jeg til at sige, når jeg selv løber tør. Jørgen, læser du meget skønlitteratur, eller bliver det mest til kommunalt stof? Ej, det kommunale stof og det politiske stof fylder selvfølgelig rigtig, rigtig meget rapporter og sådan noget der. Men så læser jeg faktisk rigtig meget faglitteratur, altså omkring, hvad er det for noget, der sker i kommunen. Det kan være noget, der er udgivet om Viv Sogn, eller hvad ved jeg, som jeg synes er fantastisk at blive klogere på. Og så er jeg jo en anden verdenskrigs freak, som jo også fører tilbage til første verdenskrig, fordi når man skal være klog på anden verdenskrig, så skal man også vide noget om første. Så der har jeg jo flere hundrede bøger selv omkring anden verdenskrig, som jeg traver tykt og tyndt igennem. Og så læser jeg Ken Follett og hvad ved jeg i den uge, når jeg for eksempel er på sommerferie, hvor det er en blanding af fiktion og virkelighed. Hvad ligger der på dit natbord lige nu? Ja, der ligger faktisk en bog, som lige er blevet genudgivet og omskrevet i forbindelse med 70-års jubilæet for befrielsen, nemlig Danmark 1940-45, som jo så både tager lidt tid inden, men især tager lidt tid efter efterkrigsårene med os, og som jo er blevet renskrevet i forhold til en ny faktuel viden, og hvor der faktisk er rigtig mange Kolding-eksempler med, fordi vi er så gode på lokalhistorien i Kolding, så man kunne hente de her gode eksempler fra Kolding. Fordi så betydende var vi jo ikke under 2. verdenskrig, men det er meget veldokumenteret, det der foregik i Kolding. Bruger du biblioteket her og dets mange faciliteter? Jamen det gør vi faktisk, og når jeg siger, viser det, fordi jeg har heldigvis to drenge på 17 og 14 og en kone, som læser rigtig meget hver eneste dag, og de bestiller faktisk via biblioteket. Og på den måde, så blev jeg jo nysgerrig på nogle af bøgerne, og så i stedet for, at de selv kan få lov til at læse dem, så er det lige pludselig mig, der er i gang, fordi jeg ser en spændende bog. Og så bruger det jo til, når der er en bog, jeg ikke kan finde. Jeg elsker at finde bøger på loppemarkeder, for eksempel, men er der nogle bøger, jeg ikke kan finde, så låner jeg dem også på biblioteket. Kan du fortælle noget om, hvad er den bedste bog, du mener, du nogensinde har læst? Det er faktisk rigtig svært, men jeg synes, noget af det bedste, jeg har lært, det er faktisk Koldings historie, Kolding Kommunes historie, også for Christiansfeld, Varmdrup, Lunderskov, for det gør mig så meget klogere på, hvorfor folk tænker og gør, som de gør. For jeg tror på, mange af vores handlinger, det er afspejlet i vores historie, og derfor synes jeg, det er noget af det mest spændende. Og ellers så må jeg sige, hvad har jeg læst som sådan specielt, det er Ken Folletts trilogi,
synes jeg er helt fantastisk, fordi den går så mange år tilbage og egentlig driver os op gennem tiden. På hjemmesiden koldingbib.dk kan du se listen over de fleste af de bøger, der bliver omtalt i caféen. Ligesom bøgerne naturligvis kan lånes på Kolding Bibliotek.